GOG TV Supercharts by AirTox. Grundlæggende meget, meget tilfredse med vores sæson. Også rigtig glad for at slutte med bronzemedaljen på trods af et nederlag på hjemmebane i kamp 1 i bronzeserien, hvor det pludselig så lidt vanskeligt ud. Så vi er både meget tilfredse med, hvordan vi fik rejst os fra det, men også som helhed, sådan rent resultatmæssigt, har sæsonen været glimrende. 42 point i grundspillet og medaljer i begge turneringer er vi glade for. Og vi kan også se, når vi evaluerer det sådan mere grundigt, at vi på rigtig, rigtig mange parametre af dem, vi sådan havde brugt lidt tid på at blive dygtige på, der er vi også lykkedes på et rigtig højt niveau. Ja, vi har for det første haft et fint afslutning med sponsorerne ude i Gorilla Park, og vi har haft et netværksmøde, hvor vi også havde nogle af spillerne til at deltage, og jeg selv også i øvrigt. Nogle, der skal bygges op stille og roligt igen, og nogle, der skal holde skarpe, fordi de skal til U-slutrunder. Så vi har sådan forsøgt at tilpasse den enkelte og mødtes nogle gange og haft fokus på det fysiske, og har selvfølgelig også fået testet dem på de ting, vi gerne vil teste. Og vigtigst af alt, brugt rigtig, rigtig meget tid på evalueringen, både med den enkelte og med holdet. Holde en lille månedspause nu og starter igen 21.7. Relativt tidligt, vi skal til Magdeburg allerede i slutningen af juli og have en kamp dernede, glæder jeg så rigtig meget til. Og ellers så er det klart, at vi jagter jo at finde den der balance mellem at integrere nogle nye folk, men stadigvæk med et meget højt ambitionsniveau. Vi har som målsætning for klubben at kontinuerligt være en del af top 4 i begge turneringer, og det er ikke ændret. Så håber vi jo stadigvæk, at vi på et givet tidspunkt med en rigtig formtop og det rigtige held og den rigtige kvalitet kan vinde noget også. Måske bliver det allerede næste sæson, kære GOG-fans, at vi hiver noget metal hjem af en lidt finere karat, end vi har evnet den her sæson. Det er vi i hvert fald klar til at udfordre for alvor. Vi synes, vi har gruppen til det. Jeg skal selvfølgelig kæmpe med en lang række af dem, som har været tema de sidste par år, men jo også med Ribe Esbjerg, som bliver rigtig spændende at se, hvordan de får ud af det. Men vi glæder os, og vi tror på, at vi i næste sæson med jeres hjælp i øvrigt, som har været fantastisk i år, kan tage den det sidste nykke op af i en turnering eller to.